dag skal vi se, om jeg kan smage forskel på Coca-Cola, Haribo og Pepsi Max. Og så skal jeg rate dem til sidst. Nu skal jeg smage dem. Okay, jeg tror, jeg starter med den her. Det smager det der Haribo. Okay, nu smager jeg på den her. Fuck, det kunne være Haribo. Eller så der Pepsi. Pepsi. Det her, det er måske Pepsi. Okay, nu prøver jeg den her. Det er Coca-Cola. Nej. Og den her, den smager bedst. Så nu skal jeg rate den. Det her, det er den værste. Jeg vil give den 5 ud af 10. Den her vil jeg give 6 ud af 10. Det er ikke meget bedre. Den her vil jeg nok give 8 ud af 10. Fordi den er meget bedre. Okay. Nu gætter jeg. Pepsi. Haribo. Coca-Cola. Så er Coca-Cola. Så jeg fik helt rigtigt. Nej. Jeg sagde, det her var Haribo. Ja, og det er Coca-Cola. Fuck! Så det her, det er Haribo. Fuck, Haribo er god, mand.